Det ser flot ud. Thank you.
for det. Ellers tak, ellers tak. Thank you.
så kan jeg der også foran, så han kan bare køre bag. Se. Nu laver han om på sporene. Ja. Hvorfor kommer der bag? Lidt, han kommer ikke op på skinner her. Nej, prøv at stå lidt længere frem. Thank you.
Så langsamt. Nej, der er ikke noget. Nej, der er ikke noget.